Og Tele Danmark præsenterer Rundt om Frankrig. Bjarne Riis er på forsiden af alle de store aviser herhjemme. Jyllandsposten skriver sur tur. Politikken skriver, holdet svigtede Riis. Det frie aktuelle skriver, Riis er sur. Berlingske Tidende skriver, nedtur for Riis. BT skriver, åben oprør mod Riis. Og Ekstra Bladet skriver simpelthen, at Riis kogte over. Hermed god aften og hjertelig velkommen til endnu en omgang af Rundt om Frankrig. Telekommandskabet er tømret sammen igen efter et møde i aftes, der er lagt låg på konflikten mellem Bjarne Riis og de øvrige ryttere på Telekom-holdet. Smilene var en anelse anstrengte, da telekommandskabet blev præsenteret i startbyen i morges. Men uanset hvad der blev talt om på holdets møde i aftes, så er der nu i hvert fald udadtil ingen tvivl om rollefordelingen hos Telekom. Bjarne, hvordan var stemningen på hotellet i aftes? Jeg har ikke set, at der var normal, jo, fordi jeg er altid trist, når man mister minutter, ikke? Og der er noget, der er kikset. Men det har vi fået snakket igennem, og skal vi bare videre. Der har ikke været nogen former for, hvad man kan sige, oprør på holdet. Der er ingen tvivl om, du stadigvæk er kaptajn. Jeg kan ikke se, hvorfor. Det ender jo ikke noget. Ja, die Stimmung war relativ gut noch. Klar hat Bjarne sich geärgert und wir uns auch, dass wir die Minute jetzt verloren haben. Aber ich sag mal, die Minute ist, da haben viele die Minute verloren von den Konkurrenten und das ist schnell wieder aufzuholen in den Bergen. Er ist weiterhin unser Kapitän und letztes Jahr hat er in den Bergen am besten gefahren, hat über 5 Minuten zu den Gegnern rausgefahren und die Minute hat noch nichts zu sagen. Balladen på Telekom opstod efter et massestyrt i går. Bjarne Riis var sur over, at han ikke blev kørt op til frontgruppen af sine hjælpere, men de kunne ikke gøre noget. Så ganz vor wären wir sicher nicht gekommen, auch mit der ganzen Mannschaft nicht. Das war ja dann so schnell im Finale. Aber vielleicht hätte man die statt 50 oder 58 Sekunden nur 40 oder 30. Gut, es war halt schade, dass es waren, ist wie jedes Jahr, viele Stürze am Anfang und es war halt schade, dass Bjarne jetzt dabei war. War es Probleme oder war es nur eine gute Rede gestern? Nein, es war eine gute Rede. Es war, man kann nicht alles perfekt machen. Man muss, Fehler können überall passieren. Dagens etape fra Saint-Valery-en-Caux til Via er måske ikke den værste i årets Tour de France, men til gengæld er det den længste, 262 kilometer. En etape, hvor Riis og de andre danskere for alt i verden skal undgå at blive involveret i styrt, og hvor det ligger til, at sprinterne igen skal forsøges kørt i stilling til en eksplosiv udladning på de sidste par hundrede meter. Anden etape af denne 84. udgave af Tour de France er godt i gang. Rytterne har vel omkring en 75 km til mål, og situationen er i øjeblikket den, at Gouvenot fra det lille Big Match-mandskab og øvrigt en rytter her fra byen via, hvor målet er, han er i udbrud, og han har 4 minutter og 10 sekunder til feltet, og det vi ser her, det er et billede som i går, næsten en gentagelse. Psycho-holdet, Psycho-mandskabet, helt fremme for at forsvare den gule trøje. I går erobrede de den til Cipollini. I dag skal de sørge for, at han beholder den på. 4 minutter. Undskyld, 4 minutter til Gouvenot. Psycho i moderat, men sejt tempo. Og her Cipollini i modeopvisning. Der er også noget fantastisk imponerende
over det showmanship, der er at tage en gul cykel med, altså simpelthen have sat det i hovedet at lægge det til rette sådan, køre en prolog, en brønende prolog, og derefter sætte sig på en gul trøje. Og så har han altså ifølge historierne garderet sig ind, så han også har et fuldkommen grønt sæt klar. Feltet trækker mere og mere ud med psykospids. Banesto lidt fremme, også Jan Ulrik sidder godt til. Og vi ser Gotti sidder tilbage hos Cipollini. Det smukke landskab i Normandiet. Stort landbrug, det er jo her de berømte oste kommer fra, Pont l'Évêque, Livarot, Carambère, det er hernede fra den del af Normandiet. Smør, det normandiske smør er meget kendt, fremragende, og det kommer også ind i egnen Calvados, faktisk. Altså den provins, der hedder Calvados, nøjagtigt ligesom brændevinen, som er lavet på æbler. Og forud venter en sidste forhindring, nemlig Côte de Saint-Marc-Dilly, en kategori 4 stigning over 2,5 km. Med en gennemsnitlig stigningsprocent på 5,6. Han er klar fra i går. Så er det jo en del tid til at placere sig nummer 171, nu 4,49 efter. Men til synlig er han ikke helt tilfreds med tempoet. Ja, det er noget, de kan lige at se her, en normandisk rytter i soloudbrud. Cipollini kan i hvert fald ikke bepege sin folk noget. Han har det lige nøjagtigt, som han vil have det. Og det er, som du er inde på, inden for rækkevidde. Udbruddet er inden for rækkevidde. Situationen er under kontrol, set fra hans synsvinkel. Der gennem den lange, lige vej nedad fra det øvre Normandie til det nedre Normandie, og sådan går det videre ind i Bretagne, og det er der, vi kommer ind i morgen. Ved Skibby. Han har det godt. Skibby, der var på havetur i går, og dermed undgik at blive impliceret i styrtet. Ja, vink til folk, det er danskerne, vink til danskerne, siger han. Og det gør han. Ja, fly levels. Ej, det er ro. Og her tages der bestik. Hvor langt er der hen? Og det er Vansella. Sylle helt fremme i front. Nu skal der repareres på det, han satte til i går. Det er et anskridt, han har lavet hul med denne her meget, meget kraftfulde føring. Han tog skuldelignende en føring. Fornemt sat ind. Vi kan se, at han er 98, 51 efter. Jeg tror næppe, han vil kunne hænge på, når Sylle kommer hammerne. Det gør han her. Og så søger Gouverneur at hænge på. Spørgsmålet er, om han kom i tråd. Han kom ind i den rytme. Nu køres der ved i løbet. Mapai trækker. Og der ser det ud, som om han resignerer. Så det var måske på alle måder en måde at teste sig på efter uheldet. Så er de indhentet. Og så ny angreb. Chalabert frem. Brøking. Og tredje mand, men der startede det hele, Schillen, Magnan. Spørgsmålet er så, om de kan holde. Det har været problemet for både Sylle og Chalabert. Og der krævede med holdbarheden her, hvor Ries har sat sine folk frem. Nu skal der køres. Chalabert må ikke komme afsted. 20 kilometer.
Og nu skal sammenholdet stå sin prøve på Telekom-mandskabet. Telekom har skabt kontakt. Så det er spændende at se alle de fine sprintere, der er. Og Cipollini i år har været den største, og den, der har den længste, den største råstyrke i afslutningerne. Ja, det kan blive afgørende, det her terræn, fordi det er virkelig hårdt, det er meget brutalt opløb. Sidste års tyske mester, nummer 3 Udo Bölz, 5 Jens Heppner og Totsing, 2 Rolf Aldag og her Jan Ulrich og Ries. Og så er der styrt. Psycho rytter er faldet. Von Acciari. Som stils godt fremme 5 km til mål. Virenk. Ries. Med Ulrik på hjul. Lombardi ligger lige efter Ulrik. Og så Sabel. Scenen er sat. 4 kilometer. Bo Hamburger i midten af klumpen. Skibby sidder der også. Skal jo tvivlsomt køres fra Bleilevens. Så yderligere acceleration fra Mapai-mandskabet. Bo Hamburger, Bleilevens på hjul hos ham. Cipollini med den excellente timing længere tilbage. Sidste kilometer. Fortsat til VM. Stils lurende. Samme. Med Cipollini, der sidder midt i billedet. Musso kører ud til venstre. Kommer også igen. Moncassin kommer frem. Tom Stiles. Moncassin trækkes frem. Simon, Pascal Simon trækker. Moncassin. Kommer Sabel. Midt i billedet. Hamburger kæmper for Bleilevens. Bleilevens bliver usynlig. Så kommer Cipollini helt i gul. Så kommer Sabel ind til højre. Sabel helt ind til højre. Og Cipollini skyder frem. Cipollini gør det igen. Han gør det igen. Han slår Sabel klart. Her den hurtigste sprinter. Cipollini foran Bleilevens, der lige presser cyklen foran Erik Sabel. En kanonspurt, men heldigvis uden uheld i det her hårde terræn. En fantastisk timing igen. Fantastisk kørt af Cipollini. Han kan bare det der. Rent bord. 2 etaper. 2 sejre. Og Sabel ligner en vinder, men se, Cipollini smart timet. Han har set Sabel er den farligste. Og så kører han, men prøv også at se Bleilevens, hvor tæt han kommer på. Her Cipollini. Når først han kommer op i det gear, så er han usårlig. Først nu kommer Syller i øvrigt i mål. Men her, klar sejr til Cipollini, er det via Sabel på anden pladsen foran Bleilevens. Ja, topsprinternes duel bliver altså vundet af ham her, Mario Cipollini, foran Sabel fra Telekom-holdet, Bleilevens fra TVM, og så er det Moncassin. I den samlede stilling skete der ikke nogen forskydninger i toppen. Mario Cipollini er fortsat i gult. Chris Boardman 36 sekunder efter. Og så kommer der 3 af dem, som må regnes til Rises værste konkurrenter om det endelige, eller den endelige sejr. Jan Ulrich, Tony Rominger og Abraham Olano. Lad os kigge lidt på danskerne. Sådan kom de ind i dag, altså Bo Hamburger, Bjarne Ries, Peter Meinert og Jesper Skibby, alle sammen ind med hovedfeltet, altså i samme tid som vinderen Mario Cipollini. Rolf Sørensen mistede 42 sekunder i dag, han punkterede kort før mål, og altså måtte yderligere tilbage i den samlede stilling. Og her kommer de danske placeringer i den samlede stilling.
Peter Meinert er altså bedst placeret på en 63. plads, 1.41 efter Cipollini. Så kommer Bjarne Riis 1.49 efter, ellers Bo Hamburger, Jesper Skiby og Rolf Sørensen. Mario Cipollini gjorde det altså igen. Efter gårsdagens triumf var han også først over stregen i dag i Via, og det havde han denne kommentar til. Ma è oggi stata una gara non facilissima da interpretare, pur non avendo avuto grandi sussulti nella prima parte, però il percorso negli ultimi 100 km presentava non delle difficoltà incredibili, però una non semplice gestione della corsa. La mia squadra purtroppo si era frantumato tutto e ho dovuto cercare di sfruttare la ruota degli altri. Nell'ultimo chilometro non pensavo nemmeno di poter fare lo sprint perché ero molto molto indietro. Poi ho trovato un varco negli ultimi 400 metri quando la strada tendeva a salire un po', di modo che alcune persone erano rallentate, sono venute da dietro e mi sono trovato a ruota di Zabel quando è partito, che praticamente non è che mi hanno lanciato la volata, ma sono riuscito a uscire bene. L'hai trovata o l'hai cercata? Io direi l'hai cercata, perché eri tutto sulla sinistra. L'ho cercata fortemente perché questa maglia dà uno stimolo incredibile. La possibilità di poter vincere in maglia gialla è qualcosa di estremamente incredibile per me. Comunque è un sogno che si è avverato e sono contentissimo. Med hovedfeltet hjem var både Peter Meinert og Bo Hamburger, der begge sigter efter en flot placering i klassementet. De havde denne kommentar til dagens og turens længste etape. Det var en lang etape, ikke? Men umiddelbart var det ikke så slemt. Altså, det var mere sådan psykisk, ikke? Fordi der blev hele tiden kørt rimelig stærk, ikke? Og Luhund egentlig blev kørt rigtig stærk. Det er lang tid at sidde 6,5 timer på en cykel, ikke? Og hele tiden, vi sidder så tæt og koncentrerer sig, ikke? Så det er sådan mere unge i hovedet, at det var hårdt. Det er jo ikke så meget fysisk. Den uro og nervositet, der var i går, og vi så jo styrte, hvordan var det i dag? Kørte I lidt mere forsigtigt? Ja, men der var sådan set slet ikke noget tidspunkt i dag, og jeg synes, det sådan var rigtig nervøs på samme måde, fordi at det var egentlig rimelig op og ned hele dagen, så det sidste her, der var de fleste folk egentlig rimelig trætte, og så var det en rimelig stor vej herind til sidst, hvor der egentlig var stiv medvind, ikke? Så der var ikke den store fare, vel? Altså, det var bare at sidde med. På Hamburg, hvordan oplever du etappen i dag? Lang. Rigtig lang. Det er kopieret hele dagen, og man er sådan set alligevel halvtræt til sidst, selvom vi ikke kører vanvittigt stærkt. Og jeg prøvede ligesom ikke at holde mig frem, og i dag lykkedes det uden at styrte, så det var jo da godt nok. Nu har I kørt et par dage, hvordan føler du form med? Det går godt, synes jeg. Selvfølgelig er det noget helt andet endnu, end der senere hen i Tour de France, men jeg føler, det går godt, og jeg er selvfølgelig lidt ærgerlig, at det skete i går med styrtet og taber 1,5 minut, men man må ligesom videre, og man kan ikke græde over spildt mælk, så Rolf Sørensen var mærket af gårsdagens styrt, og en punktering 3 km før mål satte ham hele 42 sekunder tilbage i dag. Ja, jeg var lidt træt i dag, det må jeg igen. Lang dag, ikke? Og jeg tror, alle folk, de var sådan lidt mere eller mindre trætte fra i går. Det er det første stress, man ligesom får gennem kroppen, og så var jeg lidt mærket nogle steder. Altså, jeg har ikke slået mig slemt, men det er nok et traume for kroppen alligevel, så jeg var træt, men altså jeg var så uheldig at punktere, der manglede 3 km, så jeg kunne ikke komme op igen. De kørte jo med 75 timer, jo. Havde du udset der stigningen her lige før rundkørslen der, og skulle afsted der eventuelt på kontra? Nej, ikke. Det er jo umuligt at forudse. Altså, jeg har da prøvet at kigge lidt på finalen, men altså, efter som man så de sidste 10 km, jamen, så var det håbløst alligevel, så det var måske meget godt, at man ikke brugt nogle unødige kræfter på det. Hvordan ser du ellers muligheden de næste dage? Det har jeg slet ikke kigget på, men altså, kigger på det dag for dag, ikke? Men det er, der begynder det uhyggeligt stærkt i finalerne, det er klart for Zabel og Cipollini og de forskellige, så det har været rimelig nemt at kontrollere indtil nu, ikke? Men det er da klart, at folk bliver da trætte, eftersom dagene går, og jo længere der går frem, jamen, jo mere muligheder er der for udbrud. Bjarne Riis er ikke den eneste på Telekoms hold, der har fået en skidt start på Tour de France. Det gælder også Erik Zabel.
For anden dag i træk får Erik Zabel tæsk af Mario Cipollini i et spurtopgør, og det er bestemt ikke noget, der huer den ærgerrige og sejrsvante tysker. Irgendwie hat ich das Gefühl, dass ich dass mir ein bisschen was noch fehlt. Also auf den letzten Metern konnte ich irgendwie nicht mehr forcieren und denke, das war ja noch das Problem. Telekom har købt italieneren Giovanni Lombardi til at trække Zabel ind på den sidste kilometer, men heller ikke i dag var det nok til en etappesejr. Ich sag mal, das ist eigentlich klar, dass maximal Aldag und Lombardi in der Lage sind, so einen letzten Kilometer, vielleicht noch Ulrich, nur der hat sicherlich auch ein Klassement im Kopf, ne? Und dass die beiden eigentlich die Einzigen sind, die auf dem letzten Kilometer überhaupt noch was machen können. Nur, man sieht es jetzt in der Tour, sind unheimlich viele Mannschaften mit Sprintern bei und die versuchen alle natürlich ihr Ding zu machen und da ist es jetzt im Prinzip immer unheimlich schwer, da irgendwie überhaupt was zu machen, als Mannschaft, nämlich in der gesamten Arbeit, sodass Totschning, Wölz, Heppner, Hennen, die fahren halt immer mal bis zum letzten 5 Kilometern und dann haben die eigentlich ihre Sache erfüllt und okay, letzte Kilometer muss ich letztendlich jetzt sehen, dass ich selber alleine zurecht komme. Telekom satte til tider et hårdt tempo på dagens etape. Skidt for Zabel, men godt for blandt andet Bjarne Riis. Für Jan und für Bjarne ist es einfach besser, wenn wir als Mannschaft fahren, weil dann kommen sie aus der Erfahrenzone, aus dem Sturz raus und sind halt vorne mit dabei noch. Und ich wollte halt, sagen wir mal, ungeachtet dessen, dass die Mannschaft fährt, wollte ich eigentlich an Cipollinis Rad fahren. Nur der hat mich im Prinzip die ganze Zeit so gedeckt, dass es eigentlich nicht möglich war. Ich hatte hier auf den letzten Kreisverkehr nochmal erhofft, dass ich da irgendwie mal einen Meter nach außen fahre und er irgendwie innen durchgeht, aber da wurde so eng, da war nichts mehr zu machen. Disneys Løvernes Konge er ikke mere bare et eventyr på lærredet. Nu er det så sandelig også en del af det store heltekvad om turen. Lyse striber i håret, et kæmpe tandpastasmil, moderigtig klædt i gul fra top til tå. Mario Cipollini elsker at være i fokus, og så elsker han i øvrigt også kælenavnet Løvernes Konge. Ja, faktisk betaler han med glæde den daglige bøde for at stille op i ureglementerede bukser, der ikke helt matcher holdkammeraternes. I morgen skærer cykelkaravanen igennem Bretagne, og netop Bretagne har fostret et par af de store navne i turhistorien. Bernard Hinault, Loisson.